Velkommen til Cassidy Systems. Cassidy Systems er en af verdens førende softwarevirksomheder, specialiseret i automatisk produktion af kataloger, annoncer, brochurer, prislister og meget mere. Med andre ord, alle typer grafiske produktioner, hvori der kan opnås store ressourcebesparelser og ikke mindst langt forbedrede produktionstider. Cassidys løsninger tæller Adobe InDesign plugins og komplementerende softwareværktøjer for automatiseret grafisk produktion på den enkelte arbejdsstation, i små eller mellemstore arbejdsgrupper, samt fulde enterprise-systemer rullet ud over hele koncerner integreret med internettets faciliteter. Cassidys værktøjer gør, at stort set alle typer af grafiske produktioner er egnede for automatisk dokumentbygning og opdatering. Det vil altså annoncer, kataloger, prislister, tilbudsaviser og meget mere. Og Cassidy har derfor i dag også et meget stort antal kunder inden for reklamebureau, præpres og in-house marketing segmenterne. På grund af softwareprodukternes brugervenlighed og fleksibilitet er den tidsmæssige besparelse ved produktioner, der gøres Cassidy automatiseret, enorm. Det vil altså både ved de første opbygninger samt efterfølgende indholdsopdateringer og versioneringer. Cassidy Systems er både udvikler og leverandør af softwareprodukter samt tilhørende services for installation og undervisning, og kan endda udvikle specielløsninger, der matcher lige præcis din virksomheds behov. Selv ved komplette løsningssalg indeholdende både produkter og services er Cassidy fuldt konkurrencedygtige i forhold til omkostningerne ved manuel produktion, og dermed en god investering både nu og i fremtiden. Det er altid hurtigt og nemt at indhente et tilbud hos Cassidy. Ligesom vores populære gratis seminarer, der er blandt branchens mest berømmede, giver et nemt og komplet overblik over mulighederne i forbindelse med Cassidy automatisering. Lær også mere om Cassidys løsninger ved at læse vores mange cases om og med et repræsentativt udpluk af vores mange højeffektive kunder.